Hvor skal jeg hen? Yes. Lige op. Jamen, jeg skal med så. Op. Nej, du skal ikke op og ryge. Jeg skal op. Du skal ikke op og ryge. Nej, jeg skal ikke op og ryge. Det var så meget galt, når du er lægt. Nej. Helt ærligt. Jeg skal ikke op. Jo, jeg skal. Mikkel er bare the devil med sådan noget, altså. Ja, sådan. Lad være med at ryge. Og jeg skal op og ryge. Ej, han er så ond. Jeg prøver at stoppe, jeg kan bare ikke. Babies, people, say hi. Hi. Oh. Hello. Fail. Ah, jeg kan slet ikke have det her. Har du fået nogen, der passer bedre til din fede arm? Ej, hvor er de grimme. Eller søde. Ej, hvor meget giver du for sådan noget? Det var H&M. Jamen, kan du ikke lige tage dem frem igen? Det ligner sådan S&M. Et eller andet. Prøv at se dem. Så, det er ikke kommer, S&M. Så kommer man i sin ledersuge sådan. Hej, du er Rasmus, eller hvem det nu er. Du. Rasmus synes, de var flotte. Jamen, selvfølgelig synes Rasmus, de var flotte. Er det ubehageligt at blive filmet? Fordi vi, den kom på Facebook, og så kan alle se, at du ryger smøger. Og jeg er til tror, S&M. Folk har set rimelig meget af den slags allerede. Okay.